Velkommen til Tarot på dansk. I en af de forrige videoer, der kørte jeg sådan en ja eller nej svar video. Det gør jeg igen nu. Hvis du har lyst til at stille spørgsmål og få et ja eller nej, eller et måske, så skal du stille et spørgsmål og vælge en af de 4 figurer. Men allerførst, så har jeg tænkt på, at det skulle være konkurrencetid. Man kan vinde et gratis personligt oplæg over telefonen i op til en time. Det du skal, hvis du har lyst til at deltage, så der er en eller anden video her på kanalen, hvor jeg spiller klaver. Det er ikke noget musik i baggrunden. Jeg sidder simpelthen ved klaveret, eller flyl er det faktisk, og spiller. Men hvad er det for en video? Hvis du har lyst til at deltage, så skal du sende svaret på min mail, og ikke som kommentar, fordi så kan andre selvfølgelig se svaret. Så lad os se, om der er nogen, der har lyst til at deltage. Jeg synes, det kunne være sjovt. Men nu, stil et spørgsmål, hvis du har lyst til at være med i den her video. Så stil et spørgsmål, så får du et ja, nej eller måske. Godt, jeg bander kortene. Og imens så kan du tænke over dit spørgsmål. Og husk nu at stille spørgsmål med omtanke. Stil et spørgsmål, som du rent faktisk ønsker svar på. Og det kan jo også blive et måske. Eller det kan blive... Man skal ikke lige vide svaret, tænker jeg. Sådan. Rykker lige kortene herop. Jeg trækker nu 3 kort for den første figur. Og 3 kort til figur nummer 2. Og 3 kort til figur nummer 3. Og så 3 kort til figur nummer 4. Og så samler jeg lige kortene ind. Har du stillet dit spørgsmål? Hvis du har, eller hvis du ikke har, så sæt videoen på pause. Og formulér dit spørgsmål rigtigt. Hvis du er klar, så er det nu, du skal vælge, hvilken af de 4 figurer, du vælger. Og så kommer svaret. Godt, vi starter med figur nummer 1. Her er det meget tydeligt, at man ikke skal vide svaret. Så det er hverken ja eller nej. Jeg tænker også, at der er en hel del, andre mennesker, der har indflydelse på det, du har spurgt om. Og som også har indflydelse på, på svaret. Og det er fordi, der er 2 hofkort. Og det ene, det handler om en person, som på en eller anden måde er i ubalance. Så er der en anden person, som er... Det kunne være en myndighedsperson, en eller anden person, som... Jeg tænker, det er en person, som har meget at skulle sige over dig. Og så er der en eller anden forvirring omkring noget. Jeg tror, hvis man har valgt nummer 1, så er man egentlig
så er man faktisk lidt i vildrede. Det gode råd her må helt klart være, at man skal prøve at fokusere på en enkelt ting, og ikke prøve, altså ikke at have for mange bolde i luften. Fokuser på en enkelt ting. Og jeg tænker også, at måske så skal man tage skeen lidt i egen hånd. Prøv at lade være med at være så afhængig af andres svar. Så det er desværre ikke noget klart og tydeligt ja eller nej. Hvis du har valgt figur nummer 2, så er svaret meget tydeligt nej. Igen har vi et hofkort indover. Og jeg tænker også, det er en eller anden, der har en eller anden ubalance. En eller anden umoden person. Det kan være en meget ung eller en voksen, der opfører sig meget umodent. Men jeg tror også, det er mere end det. Jeg tror, det er en, der sådan er direkte i ubalance og laver larm og blade. Alligevel, så går det nok da. Altså, der ligger solen her, og selvom den ligger omvendt, så opvejer den rigtig meget, både til den ene og den anden side i oplægget. Og da det er fra den store arkane af, så tænker det ind i dig selv. Og solen er et rigtig godt kort, og der er faktisk ikke den store forskel på, når det ligger omvendt, og når det ligger retvendt. Men når det ligger retvendt, så er man godt klar over det. Altså man er godt klar over, at det går godt. Det er sådan en meget maskulin energi. Altså man har mange handlemuligheder, og man har det bare godt. Når kortet ligger omvendt, så har man faktisk også godt, men man er ikke selv klar over det lige for tiden. Og det tror jeg, det skal man minde sig selv om en gang imellem. Og så ligger der noget med en eller anden, man ikke kan få. Måske har du spurgt ind til noget omkring kærlighed, hvis du har valgt figur nummer 2. Men der ligger et eller andet noget med noget. Det kan være ulykkelig kærlighed. Det kan også være en, man ikke lige kan få. Det kan også referere til personen herover, som jo egentlig både kan være en dreng eller en pige. Eller en dame eller en mand. En eller anden umoden person. Enten ung eller en noget ældre, som opfører sig umoden og også direkte er i ubalance, tænker jeg. Det kan også handle om mange andre ting, og det her er jo ikke et personligt oplæg. Men svaret, kort og kynisk svar her, nej. Hvis du har valgt figur nummer 3, så er svaret ja. Vognen, det er jo noget med at flytte sig. Det kan være sådan rent bogstaveligt, at man skal flytte. Det kan faktisk også være en rejse. Men det kan også være mentalt, og det tænker jeg ofte, det er. Det er inde i en selv. Så ligger der tårnet. Det er jo et eller andet... det er et eller andet, der sker. Som man formentlig ikke bryder sig om. Nu er det ikke godt at vide, hvad du lige har spurgt om her. Men svaret er i hvert fald klart og tydeligt. Ja. Jeg tænker også, at der er lidt nogle få advarsler i kort. Det kunne fx være, lad være med at køre bil, hvis du har drukket. Kør ordentligt i trafikken. Det kunne også være... altså, fordi tårnet ligger der, det behøver det ikke være noget vildt. Altså, det kan være, at man laver en bulebil. Jeg tænker ikke sådan en meget, meget stor trafikulykke, eller noget andet. Det behøver slet ikke være noget i trafikken. Det kunne også være i forbindelse med noget anden flytning. Der er et eller andet, der ikke går, som man lige gerne vil have det. Det sidste kort her peger et eller andet. Det peger egentlig på, at man sådan... du kan godt pege på, at man er sort, og man er paraden over, og man
Men man er der, og man er klar til at kæmpe. Meget kort analyse. Men helt klart og tydeligt, ja. 2 kort fra en stor kana. Har du valgt figur nummer 4? Så får du ikke noget svar. Fordi det er ja, nej, nej og ja. Altså meget enkelt. Retvendte kort, ja. Omvendte kort, nej. Men kortene i midten gælder for dobbelt. Så ja, nej, nej og ja. Det er noget med en fest. Det kunne være et bryllup. Det kunne være så mange ting. Men noget med en fest. Igen en umoden person. Igen en knægt. Der er jo forskel på hestene. Hvis man ser hans hest, og hvis man ser hans hest. Eller hendes hest. Det behøves ikke nødvendigvis at være en mand. Eller en ung mand. Eller en knægt. Det kan også godt være en pige eller en dame. Der er nogle knægte. Der er jo 4 elementer i alt. Der er nogle heste, der er mere rolige end andre. Det her det er sådan lidt nogle vilde heste. Den er nok lidt vildere end den der. Men der er også lidt med vildhed her. Det er også elementet ild. Og igen en person, man skal være lidt ops på. Eller en, som på en eller anden måde er ude af balance. Det kan være i forbindelse med en fest. Så har vi bærenes konge, som må sige at være roligheden selv. Og som i hvert fald er i balance. Det kunne være ens far, ikke nødvendigvis, men igen, vær ops på noget omkring noget med en fest, noget man skal deltage i. Desværre ikke noget tydeligt svar. Så det vil altså sige, for lige at opsummere her, vi har altså her et godt spørgsmål, man skal ikke vide svaret. Så har vi klart og tydeligt nej, og vi har et meget klart og tydeligt ja, og så har vi igen et svar, hvor man ikke lige skal vide spørgsmålet, hvad årsagen til det så er. Hvis nogen har lyst til uddybelse, hvis man er blevet meget forvirret omkring det, man har spurgt om, så skriv det i kommentarer, så vil jeg selvfølgelig gerne svare på det. Og husk, at det ikke er et personligt oplæg. Ja, og her til sidst, så vil jeg gerne lige give sådan en meget kort opsummering på min forrige video, fordi det var sådan min musikvideo. Noget af det musik, jeg har brugt i baggrunden på de seneste videoer, der lavede sådan en lille musikvideo-ting, hvis man kan kalde det. Noget abstrakt måske, og så alligevel ikke. Men den har fået sådan rimelig meget respons, og jeg tror sådan generelt, så synes folk, den er meget god. Nogle forstår den måske ikke helt, og det er okay. Hvis man ved noget om tarot, så tror jeg, den giver noget mere mening. Det er da min pointe i det, jeg siger her. Jeg bruger nogle terninger med nogle bogstaver på i den her video. Her er noget af et keltisk kors. Jeg ved ikke, der er zoomet lidt ind, så man kan nok ikke se det hele. Og de ligger med bagsiden opad. Det er nu lige meget. Man kan selvfølgelig vende kortene, og det er jo det, man gør. Kort er kodet. Og det er svært bare. Altså man skal passe på med bare at vende et kort og slå det op i en bog. Fordi der står ikke noget om i bogen, hvad betydning det kan have, hvis den her ligger ved siden af, for eksempel. Det kan ikke lade sig gøre, fordi der er så mange muligheder, som kortene kan ligge på, og kortene får en helt anden betydning. Og hvis man lægger nogle forskellige bogstaver, ikke at man skal gøre det, men for at illustrere, så kan man måske danne nogle ord, alt efter om man læser den vej eller den vej, sidelæns. Hvis et kort ligger omvendt, så kan det være et bogstav bliver lavet om til et andet bogstav. Altså det kortet får en anden betydning, og så bliver, hvis det ligger omvendt, så får det hele pludselig en anden betydning med de andre kort, der ligger i oplægget. Det er egentlig det, der er pointen i videoen, som nogen har efterspurgt. Yes, her til allersidst igen.
Jo, kortene er kodet. I det her lille YouTube-studie, som jeg har, som jeg har set, der er sådan et billede, der hænger i baggrunden med yin og yang med nogle fisk. Og det er det, fordi alting er kodet, og der er sådan nogle fisk, der svømmer rundt om yin og yang symbolet. Der er 8 fisk. Det er jo ikke tilfældigt, der er 8 fisk. Altså alting er kodet, og alting har en betydning. Både symboler og tal og så videre. En gang for mange 100 år siden var det ikke lige meget, hvis man gav en buket blomster til en. Hvilken farver blomsterne havde. Det var ikke lige meget, hvor mange blomster der var. Og så videre. Det er lidt, i de fleste tilfælde, er det ikke noget, vi tænker over i dag. Men der er noget omkring tal, og der er noget omkring de her 8 fisk, der svømmer rundt om yin og yang på det her billede. 8, hvis man lægger 8-tallet ned, så er det er jo sådan det her tegn på uendelighed. Og nogle gange giver ting mening, og nogle gange giver ting bare ikke mening. Og nogle gange skal der selvfølgelig ikke så meget til, før ting ligesom giver mening. Husk at abonnere på kanalen, giv et like, og skriv gerne en kommentar. Og husk, hvis du vil deltage i konkurrencen, så skal du skrive en mail og ikke en kommentar.